I dag har vi endnu en gang Marvin, og i dag der skal vi skiftes med at stå på mål. Og så hvis nu jeg står på mål, så skal Marvin skyde på mig. Og så har han 5 forsøg, og han skal score på de 3 forsøg. Så ja, det kan godt være, at vi stopper videoen om lidt, fordi det er lidt dårligt vejr. Det kan vi se. Ja. Og godt være, der kommer lidt regnby. Ja. Og vi er inde i vores skole. Der er sommerferie, og vi deler som de her målmandshandsker. Så, og vi begge har fodboldstøvler på. Ja. Vi går i gang. Ja. Okay, så er vi klar igen. Er du klar, Emil? Ja. Skud. Han har 5 forsøg, han skal score de 3 mål. Ej, mand. 1 forsøg. Så. Der. Så. Han mangler kun 1 mål. Og så har han og så kan han også skyde i det sidste mål. Klar? Ja! Ole! Yes! Så nu skal jeg score den her gang. Ja, og hvis du ikke scorer, Ikke så godt. så er det ikke godt. Det vælger jeg at skyde. Det vælger jeg at skyde over til venstre. Jeg skyder til venstre. No! Ja! Okay, du får en nummer. Nej, det er okay. Nej, du får en nummer. Han får lige en nummer, på grund af, at han kommer til at skyde. Det er 2. Ej, Ja, det var brist. der er stress. Og det er det, jeg hele tiden skyder med. Ja! Han scorer. Så, min tur. Vi vender tilbage lige om lidt. Så lad os bare komme i gang, mand. Ja! Nej! Ommer. Pæk! Ommer. Hvor står der? Det er fordi, du skyder så højt. Jeg har 4 forsøg tilbage. Også! Ej, shit! Det er sindssygt! Okay. Jeg sagde jo... Undskyld. Jeg sagde, det blæste lidt. Ja. Shit! Ej! Ej! Tak fordi jeg gad så med at huske at subscribe og like, hvis jeg har nyt denne video. Hej! Ja, shit! Det blæser. Vi må opgive. Vi må opgive. Hej! Hej. Husk at subscribe og like, hvis du kunne lide den her video. Og følg ham på... På YouTube. Jeg skriver ned i beskrivelsesboksen. I dag har vi endnu en gang Marvin, og i dag der skal vi skiftes med at stå på mål. Og så hvis nu jeg står på mål, så skal Marvin skyde på mig. Og så har han 5 forsøg, og han skal score på de 3 forsøg. Så Ja, det kan godt være, at vi stopper videoen om lidt, fordi det er lidt dårligt vejr. Det kan vi se. ja. Og godt være, der kommer lidt regnby. Og vi er inde i vores skole. Så, min tur. Vi vender tilbage lige om lidt. Så lad os bare komme i gang, mand. Ja! Nej! Ommer. Pæk! Ommer. Hvor står der? Det er fordi, du skyder så højt.
Ikke så godt. Så er det ikke godt. Det vælger jeg at skyde. Det vælger jeg at skyde over til venstre. Jeg skyder til venstre. No! Ja! Okay, du får en nummer. Nej, det er okay. Nej, du får en nummer. Han får lige en nummer, på grund af, at han kommer til at skyde et tog. Ej, Jo, det var brist. der var stress. Og det er det, jeg hele tiden skyder med. Ja! Han bruger. Der er sommerferie, og vi deles om de her målmandshandsker. Så, og vi begge har fodboldstøvler på. Ja. Vi går i gang. Ja. Okay, så er vi klar igen. Er du klar, Emil? Ja! Skyder vi. Han har 5 kvarter, han skal score de 3 mål. Ej, mand. 1.